Hej, mit navn er Søren Hansen, og jeg kommer fra Danmark. Jeg har været udviklingsstudent i et år i Californien, og det var rigtig meget lærerigt, fordi jeg bevægede mig meget som person og rykkede nogle grænser, som jeg måske ikke ville komme til, hvis jeg bare blev i Danmark. Det var sådan meget underligt til at starte med, fordi man kom ikke rigtig til at snakke med nogen, og sådan, i den første dag det var sådan lidt akavet, fordi man kendte ikke nogen. Men læreren de gjorde meget sådan for en til at komme op til tavlen og fortælle om sig selv, og så kom folk hen og henvendte sig, og så lige pludselig så kom man bare til at snakke med folk, og så det var bare mega fedt. Og så over i USA, der har de har mange traditioner, og de gør bare meget mere ud af det, end vi gør. For eksempel Halloween, der alle gader, det er jo, altså alt er pyntet op med kostymer og børnekostymer, alle går ud og laver trick or treat. Og også til jul, så står man sådan lidt, fordi der gør de også meget mere ud af det. Og så står man sådan lidt, vi er jo vant til at pakke gaverne op om aftenen, men man får sådan lidt abstinenser, fordi man skal vente til dagen efter, der er morgen. Men altså, det var et fedt år at prøve det. Altså, det var et godt år.